Er du også blevet træt af at køre til Slagelse eller Køge for at spille squash? Så kom med, lad os spille her. Vi har arbejdet på det her projekt i små 2 år. Vi er ved at nærme os en afslutning. Vi har endelig fået bekræftelse på, at vi kan få de lokaler her, hvis vi vælger at gå i gang. Vores plan er i lokalerne herinde lige bagved at bygge 4 baner, hvor der vil blive mulighed for at spille næsten døgnet rundt. Der er mulighed for at spille enten som medlem eller som pay and play, og banebookningen, jamen det foregår bare via hjemmesiden. Det vi har gjort nu, det er ved at oprette en støtteforening via vores hjemmeside nsq.dk, og lige så snart at vi har 120 medlemmer på vores hjemmeside, jamen så skyder vi projektet i gang. Så er du også træt af at ligge og køre til Køge og Slagelse for at spille squash, så skynd dig ind på vores hjemmeside nsq.dk. Meld dig til, lige så snart vi har 120 medlemmer, så går vi i gang. Men jeg håber, vi ses snart til squash her i Næstved. Jeg glæder mig i hvert fald til at spille. Det håber jeg også, du gør.